masse gode fodboldspil for jer alle sammen. Både de helt små, og så de endnu større, der var herude til at starte på, var dommer over at hjælpe til sidst. Det har været en fantastisk formiddag. Tusind tak til jer alle sammen. I er super dejlige at lave sådan en arrangement for. Jeg skal lige sikre mig, at jeg er træner, der står der, at alle børn har en rød trøje på, fordi vi skal ned og tage billeder på. Billeder af alle børn. Er der nogen, der er noget med størrelserne, så tager vi lige det. Træner, I finder ud af, hvad der skal ske, og så ordner vi det bagefter. Okay? Så om 5 minutter, så starter vi med at liste ned af. Kommer lige tilbage. Så indtil da, fordi vi styrer på trøjerne, så vi bare har de røde trøjer, så tager vi en super fed billede.
Thank you.
Det er selvfølgelig en kæmpe fejl. Det er jo sønt her, det er jo sønt fejl, der står her. Så lad mig lige få at kopiere jer sammen. Thank you.
Thank you.